Fingerspidserne er lige over knæene, og vender håndfladen så meget ud efter, som du kan. Ligesom har albuerne lidt ind mod maven, så kan du måske også få fornemmelse af, hvor du giver slip i din mave. Så maven må gerne være rund og afslappet, når du står her. Tungespidsen op i hagen, så vi igen laver det her baserhold, hold altså al energi ud fra maven. Og en runding hen over dine skuldre. Så skuldrene er nede, når de er frem. Så energien også kan strømme ud i armene og ud i hænderne, fingrene. Så vi åbner til skulderled ved at stå på den måde. Og så laver du en lille knæk i din nakke. Så du kigger en lille smule skråt op efter. Og en dyb, rolig vejrtrækning. Og så er det det her med, at man skal ind på denne her lige linje. Så hvis du måske kigger ned et øjeblik, og ligesom får fornemmelse af, om dine knæ og dine tæer er på lige linje. Og så det her med at trække hovedet en lille smule tilbage, men altså også vippe hovedet lidt tilbage. Både at trække hovedet lidt tilbage, men også vippe. Godt. Bare bliv stående. Og jeg går lige rundt og kigger. Lidt en lille smule tilbage med dit hoved. Ja. Godt. Og hele tiden det vigtigste er rundingen hen over ryggen. Så hele tiden tænk på ordentligt tæt med mellempunktet. Lille smule tilbage med hovedet. Ja. Godt. En lille smule mere vip med hovedet. En lille smule mere knæk i nakken. Ja, der. Ja. Godt. Så kræver den her også noget vilje til at blive i positionen. Det er godt noget. Kommer ind i typen. En lille smule tilbage med hovedet. Kan vi komme lidt tilbage? Hvis du laver en masse dobbelt her. Der. Okay. Og Hanne, din tid siger 4 minutter og 15 sekunder. Og runde alt, hvad du kan i ryggen. Skub bækkenet ind under dig selv. Ja. Ud en lille smule mere tilbage. Der. Godt. Godt. Handler mere med en jeg-situation. Når man står her, så du på indåndingen tænker hjernen op, ligesom vi startede med, da vi sad. Og så lige energien ned på forsiden af kroppen. På indåndingen trækker energien op langs bagsiden af kroppen. Og på udåndingen ned langs forsiden. Indånding op langs bagsiden. Og udånding ned langs forsiden af kroppen. Jeg har stået der i 6 minutter nu og 20 sekunder. Hvor vi så ej. Hvor lang tid er det, vi skal stå? Jeg tænker, at vi skulle støtte Ja, selvfølgelig. halvvejs i sin træning. Så at vi står her i 7,5
hvis det lykkes. Ja. Det har jeg. Du kan. Yes. Jeg hjælper på dig. Ja. Du siger bare, hvis vi skal flytte. Ja. Og husk, når du skal ud af byen, at du gør det langsomt. Lige 5 sekunder mere. Og så langsomt. Og igen, indad. Og så lige hurtigt med den. Hejde. Og så langsomt ned igen. Indad. Hold vejret. Pust ud. Stor pust. Så ned indad. Og pust. En gang mere. Rolig stadig nu af. Og kom op. Og pust ud. Og så lige hurtigt med at trække ned. Og langsomt ned igen. Indad. Under. Og kom op. Pust. Stor. Ned igen. Indad. Og kom op. Og hold vejret. Pust. Og lige hurtigt igen. Og så bare lige stå. Og synke ned. Det er godt, Hanne. Ja. Du skal lige have en tid, Hanne. Bare blive stående. Synke ned. Og du har stået der i 8 minutter nu, Hanne. Ja. Og det er okay at ryste, Hanne. Og så gør vi det, at vi lige går ned igen, men på en ben. Så du løfter lige det ene ben lidt. Og kommer ned i den her. Og så hovederne kommer frem. Og lige være sikker på, at du har alt vægten på forreste ben. Og du lige løfter basen for at kontrollere. Og også for at mærke, hvor meget vægt der egentlig skal være i forreste fod og ben. Og kommer tilbage. Modsat. Så er du går ned. Vi løfter foden. Indad. Falder frem. Og vi bliver her. Og lige igen mærker. Og du også er lænet frem, så at du har en lige linje fra toppen af hovedet og tilbage til hælen. En lige skrå linje, når du står. Og kom tilbage. Okay. Så ned på et ben. Runder ryggen. Kigger frem. Og så falder frem. Og her er dit blik sådan lidt skråt ned mod gulvet. Godt, kom tilbage igen. Modsat. Ned. Og fald frem. Og kom tilbage. Så ned igen. Runder ryggen. Kigge frem. Og fald frem. Ja. Og kom tilbage. Og ned igen. Indad. Udad. Og tilbage. Lige 2 gange mere. Ned. Og frem. Og tilbage. Og sidste gang. Ned. Og frem. Og kom tilbage. Godt. Og lige der lidt afstand mellem fødderne. Og så lige komme frem her, hvor vi både sådan strækker benværet, men vi også styrker benene. Så derfor er det lidt hårdt og anstrengende at stå i positionen, og det er meningen. Så vi løber her, og du kan godt bruge mavemusklerne lidt til at
bare dyb og rolig vejrtrækning, mens du vender tilbage. Spænder op, både i bækkenbund og sædemuskler. Godt. Og en tur mere, så frem igen. Og bevæg jer. Stræk benene. Og kig ned. Gå ned. Og så lidt længere ned mod gulvet. Det var her. Trækker ind mod din vinkel. Og så ind igennem benene. Presser overkroppen ind mod din lår. Fletter fingrene. Kommer hele vejen op i en indånding. Og laver lidt afstand med hænderne. Pust ud. Spænder op i bækkenbund, sædemuskler og vipper tilbage. Og stop og sænke armene ned. Godt. Så den ene hæl i gulvet. Og så slapper armene, løfter albuerne op, skuldrene sænket og læner dig frem. Og vipper. Så igen. Albuerne ned mod tæerne. Og du presser overkroppen ind mod benet. Du har stået der i 13 minutter, Hanne. Og mig er kun 2 minutter. Okay, så godt. Du klarer den. Og så op igen. Og så modsat ben. Og læg dig frem. Og vippe. Godt. Og lige kom op igen. Og sænk ned. Og lidt afstand igen mellem fødderne. Og så i bevægelsen hele vejen rundt. Den står på 13,40. Og den anden vej rundt. Og bare godt ned i knæene. Virkelig få bækkenet rundt her. Rigtig godt. Og så samme øvelse, bare med samlede fødder. Og cirkulere rundt. Meget gerne have din opmærksomhed ind omkring rygsøjlen. Værker energien ind omkring ryggen. Og den anden vej rundt også. 40 sekunder tilbage, Hanne. Og bare stop. Og så igen lidt afstand mellem dine fødder. Og vinkle tæerne lidt ud til siden. Og så lige mærke efter, om det føles okay på knæene. Og så hele vejen ned med en dyb knæbøjning. Og lige presse knæene lidt ud til siden. Og lidt større afstand mellem fødderne. Og kom langsomt op igen. Jeg skal lige have dig til siden her. Jeg tror, vi er lige ved at være derhenne. Ja, det er vi. Jeg stopper den.